ikke dele vores aftale. Jo, jeg sagde, hvis det var, jeg failede. Nå, vi kommer i gang. 1, 2, 3 nu. Hvad? Hvis det er failer, så er det hendes tur. Nej, det var ikke en del af aftalen. Jo. Jo, jeg sagde det helt klart og tydeligt. Du hørte bare ikke efter. Nå. Okay, den. Det er de uhørlige grimme. Hello? Oops. Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day 2, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active Nej, as the undskyld, week sprog. progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage. Oh my very god, often. du er allerede gone. I've heard he Yeah, becomes a lot nice. more active in the dark though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using City, your hjælp mig. door light. Hjælp mig. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So Nej, if vores you forældre er can't nede, find eller så hvis der er, vi skriger som en lille or pige. someone on your cameras, be sure to check the door light. Ja, vi er de eneste, der er i You might only huset. have a Det few er seconds to rigtig, react. rigtig klamt. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying Det that. her gør det ikke bedre. Also, check on the curtain in Pirate Cove. Nej, Foxy kommer ud her. The character Nej, in this seems nej. unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Fuck. Prøv lige, jeg har allerede mistet 10%. Nej, Bonnie er væk. Bonnie er væk. Hvorfor skal du være sådan en creeper, når der kun er 1 AM? Fuck. Nej, undskyld, jeg tror, jeg banner helt vildt, men jeg kan ikke gøre for det. Chica er også væk. Siden jeg kan ikke forstå, hvordan hun er din yndlings. Pizza. Nå, lad os party! Ja. Okay, han er der stadig. Okay, jeg skal kigge den her, og den der. Nej. Jeg holder den der nok, og jeg tager simpelthen ikke. Fuck, han kigger på mig. Jeg tør ikke. Jeg er ligeglad. Jeg tør simpelthen ikke længere. Nej, hun gør ikke. Hun er væk. Fuck, hvor er I klamme! Hvorfor skal I være så pessimist? Kylling lige nu. Gør det. Det her får mig til at føle mig bedre. Nej, det gjorde det ikke. Shit. Fuck. Fuck, shit. Piss. Nej. Han er lige i
Hvorfor er I sådan herovre, mamma? Ja, de procent. Chica er stadig derude, jeg tager ikke længere. Nej. Jeg tager ikke længere. Ja, de procent. Jeg dør. Jeg er så screwed lige nu. Læg den bog fra dig! Jeg kan ikke lide det her! Gør nu væk! Gør nu væk! Oh shit. Fuck. Du er simpelthen så... Okay, hun begynder at gå væk. Hvis du går der, jeg er screwed. Han kommer tættere på! Ej! Lad nu være! Lad nu være! Han er væk. Han er der! Han er der! Okay, han er der. Jeg er død! Jeg er en død kvinde! I skal ikke komme op for at sige hej længere! Jeg vil ikke have kram længere! I skal ikke komme op for at sige hej! Nej! Happy ending. Normalt plejer jeg ikke at være bange for det her, men det sprang. Mit hjerte er helt op i halsen. You got to be kidding me. Signe, kan du huske vores aftale? Nu er det din tur til at prøve. Jeg bliver nødt til at prøve det igen. Sidste episode, der lovede jeg gjorde det. Så jeg må se min folk. Oh my god. Allerede. Fuck dig, Bonnie. Jeg kan ikke lide dig længere. Du er sådan en skid. Det var ikke mening. Undskyld, sagde jeg til stille. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Det der sidste jumpscare, det fik mig helt op i halsen. Jeg kan allerede ikke lide det her. Jeg har bare lyst til at lukke begge døre og sige screw it, jeg dør igen. Nej. Gå nu væk. Kæft, Signe. Hold nu kæft, Signe. Han står ikke der. Hvor er han?
næsten helt screwed. Oh shit. Altså jeg kommer til at sige stille meget, for jeg koncentrerer mig ret meget om ikke at dø igen. Fuck, han er væk. Fuck, han er væk. Fuck, han er væk. Han er inde i skabet. Hold nu kæft, sig. Chica, skal du... Bare du er på tøj, bare du er det længest væk fra mig, så er jeg okay med det. What the fuck? Så I alle sammen det der? Jeg så nogle grædende børn lige der. Og jeg er sikker, jeg svæver på min arv, at jeg så nogle 3 grædende børn lige der. Jeg svæver. Jeg må ikke gå igennem, morfar. Oh shoot. Far, se lige hvor tæt han er. Han er lige uden for min dør. Nej, Signe. Signe, du må ikke gå. Signe. Jeg bliver her. Okay, han er der. Yep, han er der. Chica er i køkkenet. Jeg kan... Okay, du er væk. Yes. Nu er problemet bare lige, at Chica kommer tættere og tættere på, jeg kan mærke det. Nej. Du skal ikke komme tættere på. Du har allerede været her i gang, jeg vil ikke have dig igen. Jeg er simpelthen
innocence. Jeg er kun død en gang. Den er 5 AM. Jeg vil ikke skyde. Stop med at kigge på den der. Hvis jeg gør det samme som sidste gang igen. Altså første episode. Fuck. Jeg tager telefonen af. Jeg kan ikke høre på det der igen. Men jeg tager mikrofonen op til min mund. Stop. Jeg ved allerede, at jeg er død. Jeg kan ikke gøre det her en tredje gang igen. Jeg sveder som en gris lige nu. Jeg har dræbt mig. Fuck dig, Freddy. Jeg hader dig. Jeg kan ikke engang komme igennem anden nat. Jeg kan kun komme med til 5 AM. Og så er jeg over. Så dræber Freddy mig. Prøv at se det. Jamen, det er det. Jeg kan ikke komme igennem anden nat. Jeg tror lige, jeg vil tage en pause og lige prøve at spille noget andet. Og så, hvis det er, jeg får mod nok igen til at gøre det her, så prøver jeg igen. Og hvis det er, jeg... Undskyld, jeg skulle ikke kigge min lille søster. Nå, vi ses! Lad nu være, Signe. Vi ses, hvis det er, jeg kommer til at gøre det igen. Hvilket jeg nok ikke tror. Vi hej!